Hej, jeg vil godt lige vise de sidste nye par gadgets, jeg har fået fra Amazon nu her. For den beskedne sum af 45 kroner, når man lige havde et gavekort på 250 kroner fra en spørgeskemaundersøgelse. Det ene, det er sådan en USB host controller her, som kan bruges til at sætte til ens telefon. Og det jeg har gjort nu her, det er, at jeg har været på apple.com og hentet en trailer, som vi kunne prøve at sætte liv i. Så hvis vi tager den her sætter til her, så kan man tage en USB-stik og sætte i her. Man skulle også kunne tage en kortlæser. Jeg har så ikke lige en kortlæser ved hånden, men det vi kan prøve her, det er så at gå ind og vælge My Files. Så vælge USB Storage, USB Drive. Og så finde den fil, jeg lige vil have overført. Der havde jeg der. Så vælger jeg at sige copy og paste den til det interne SD-kort. Det tager lige lidt tid, men det er ikke det hurtigste SD-kort, der sidder inde i telefonen. Det er et gammelt Class 2 fra dengang, jeg ikke. De var lidt dyre. Grunden til, at jeg lige valgte at kopiere det ind, det er fordi, jeg har også en gadget mere. Hvis jeg vælger at trække den her ud, så har vi den her liggende her, en lille sød sag, som er en HDMI-adapter. Og hvis vi sætter den til, sådan. Den kræver så også lige en strømforsyning og et HDMI-kabel. Så kunne vi gå ind og vælge My Files. Og det vi ser, det er, at det samme det sker op på skærmen deroppe nu. Vi kan også vælge at lægge det ned, så ser det ens, så det er lidt rart deroppe. Og vi kan også vælge at bruge et Bluetooth-tastatur til at navigere rundt med, hvis vi skulle få lyst. Det er faktisk et ret lækkert Apple-tastatur, som man godt kunne overveje at investere i. Og så kan vi tage den her film, som selvfølgelig er 1080i. Vi kan også se, at fjernsynet, hvis vi prøver at koble det her, så havde vi ikke en info-knap på det. Jo, der. Så er det 1920x1080, vi kører her. Og lyden, den kommer også fra fjernsynet, det kører over via HDMI-kabel. Og den er altså god nok, det er 1080 her. At det flimrer lidt, det skyldes nok mere mit kamera. I stedet for en film, kunne vi også lige vælge at gå tilbage. Så og der. Man kan også tage og vælge at vise sine billeder osv. Men vi kunne også tage en præsentation, eller en PDF-fil. Her tager vi så lige en PowerPoint. Og zoomer lidt ind på den her. Vi skal lige vende telefonen, om det var galt. Vi vælger, at den skal tilpasse den. Sådan. Og så kan vi sådan set vælge at bladrer den. Det er ikke, der kan man godt se, at det er lidt opskaleret, og at den ikke kører fuld 1080, men det er brugbart. Man kan da bestemt bruge den her.